genre. Nu skal vi slet ikke bruge hænder, fordi nu synger vi a cappella selv. Og nu går vi også fra at synge 3 stemme til at synge 6 stemme. Vi skal til at synge vintersang, fordi nu er det blevet rigtig vinter. Så vi vil synge hver gang det bliver vinter. Hver gang det bliver mørkt og stille, hver gang det bliver tyst og vildt, hver gang natten sænker sig over alt, føler jeg mig varm og lille, tankerne kan løbe fri, hvorhen de løber kan jeg for hver gang jeg venter, så tænker jeg. Julemanden, han ved godt, hvad jeg
of peace is he, the Son of Man, seed of Abraham, second person in the Trinity. He is the Alpha and Omega, the Son of God, the King of Kings, the Messiah, Jehovah, the great I am, seed of Abraham. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Son of God, King of Kings, the Lord of everything. He is God. Så er det blevet min tur til at sige noget. Og tak for det fine klapsæt. Den næste sang, vi skal synge, er en stille sang. Med en smuk og simpel melodi, som man gentager forskellige vis. Og derfor bliver den lidt meditativ, kan man godt sige. I går aften sad vi og sang Mesterinløs, og det var sådan lidt meditativt på en eller anden måde. Men det gør, at der bliver plads til lidt fortænksomhed. Sangen hedder Holy med solist Sissel. Og Henrik, du har noget til mig. Jamen, vi vil egentlig gerne bede jer om at synge med på den her sang. Og ved I hvad, sopraner? Vi vil ikke lige synge første vers en gang. Mine damer og herrer, sopraner. Teksten er lige på nær den sidste linje. Holy. Det gentager man så bare. Holy, holy, holy. Holy is the Lamb of God. Prøv lige at sige holy alle sammen. Holy. Lige præcis. Så har vi allerede teksten. Det må jeg prøve at synge sammen med mig og sammen med første sopranen. På. Fantastisk. Ved I hvad? De lød så godt, så det tager vi lige en gang mere. Altså. Lad os fortsætte en gang. Perfekt. Det her det er første halvdel. Ved I hvad? Lad os lige tage første halvdel en gang til. Men den her gang kun publikum. Og Holy.
Tricket, når det er, man skal synge den her sang, det er, at hver stavelse faktisk har to toner. Undskyld mig. Holy is the Lamb. Lamb har kun en tone. Men ellers, Holy is the Lamb. Så der er 2 toner på hver stavelse. I er et rigtig godt publikum, I sidder der. Prøv at synge den sammen, så kommer den i gang på et. Oh
gang imellem så trænger vi os til at høre nogle solister. Og det skal vi gøre nu. Vi skal høre Signe, der står her hos sopranen, synge en rigtig smuk sang. Der hedder Mary Did You Know. Og for mig personligt betyder den rigtig meget. Da jeg hørte den første gang, så var jeg helt blown away. Hun studerer normalt musikterapi her i Aalborg, og har en fantastisk stemme. Så nyd Signe, Mary Did You Know.
Mange tak skal I have. Det havde vi vel nok håbet på. Men nu ved jeg ikke, havde det været en popkoncert, så havde man spurgt, er I der, Aalborg? Men det gør vi selvfølgelig ikke her. Ikke på samme måde, men vi vil bare gerne spørge, hej det godt? Ja. Og rart at høre, I siger også. Nu er det sådan, at hvis der nu skulle sidde nogen her i salen, som skulle have lyst til at høre et ekstra gospelnummer, det ved jeg selvfølgelig ikke, om det er tilfældet. Hvis det er tilfældet, så har vi faktisk et lille ekstra nummer forberedt til jer. Og det er en call-response-sang, det vil sige, at vi flotte fyre, vi starter med at synge noget med vores maskuline røster, og så kommer vores yndige kvindelige kolleger og svarer os så sødt og yndigt. Og det er en sang, der hedder You Are Holy, og med den så vil vi gerne sige mange tak for i aften. Jeg håber, I har haft en rigtig god koncert, og lige så meget som vi gør. Så her kommer Holy.